Den er stor, mand. Er du sindssygt, den er stor. Det er den største til dags dato. Lige se den opdring. Hvad er det, sådan en 2,5 kilos? Det må det være. Giv mig lige det tyske smil. Prøv lige at holde den op, så jeg kan se den ordentligt med... Vent lige rundt, jeg er sådan der. Der er sindssygt en plade, mand. Det er fedt. Det duer ikke. Tillykke med det. Tak.